er blevet forår, og det er tid til at grave køkkenhaven. Køkkenhaven skal i gang nu. Og det første, jeg gør, det er altså at grave køkkenhaven. Jeg graver gødning ned, sådan at der er masser af næring til de kommende afgrøder. Det er ikke det fedeste arbejde i verden at grave køkkenhaven. Det er faktisk pisse hårdt arbejde. Men man må jo tænke på det som en god motion og forarbejde for en god havesæson. Fundamentet for en god køkkenhave og god havedyrkning generelt, det er gødning. Hvis ikke man tilfører jorden næring, så vil man efterhånden udsulte jorden, og afgrøderne de bliver derefter. Men omvendt, så kan man næsten også dyrke køkkenhave hvor som helst, når bare man er lidt god ved jorden og plejer den med gødning efter kost. Gødning handler om at tilføre jorden kvælstof, fosfor og kalium. Er det naturgødning, man bruger, så vil man ofte også tilføre organisk materiale. Det kan fx være halm, der har været brugt som strøelse hos dyrene. Når man graver sin køkkenhave og skal have gødning ned, så graver man først en rende med sin spade. Så putter man gødning ned i renden og dækker gødningen med den nye rende, man graver. Gødningen tilfører også jorden organisk materiale, og alt organisk materiale bliver til humus, når det bliver nedbrudt. Humus sikrer, at jorden udvaskes langsommere, og regnvandet siver langsommere ned. Det er med til at holde på jordens næringsstoffer og struktur. Når man er færdig med at grave jorden, så skal man kultivere den. Og så er man klar til at så. Noget af det, man kan sætte i køkkenhaven ret tidligt, det er de her små stikløg. De her små fyre, det bliver til store, fine, gule løg sidst på sommeren. Så flytter du. Først laver jeg hullerne til stikløgene. Jeg skal også have sået salat i min køkkenhave. Salat er jo noget dejligt at have i sin køkkenhave. Man kan have mange forskellige slags, og helst skal man jo have til hele sæsonen. En af de salater, jeg skal så i dag, det er en tidlig salat, som hedder Forårets Mirakel. Og det skal jeg have testet, om det navn kan leve op til forventningerne. Salatfrø, det er sådan nogle små fyre her. De er ikke ret store, og de er fnuglette. Så det skal ikke blæse alt for meget, når man sår salat. Salat hører til kurveblomstfamilien, og i min køkkenhave der bor kurveblomstfamilien i det sædskifte, der også rummer løg, squash, bladbeder og rødbeder. Det er utrolig vigtigt at have et godt sædskifte i køkkenhaven. Det forebygger mange af de problemer, der kan opstå undervejs. Her ved siden af, der sår vi så noget rød pluksalat. Når jeg så har sået, så er det vigtigt, at jeg husker at skrive op, hvad jeg har sået lige når jeg har sået. Og prøve at tegne en skitse af, hvor de forskellige ting er, for ellers kan jeg overhovedet ikke huske det. Det tror man kan, men det kan man altså ikke. Herovre i min drivbænk har jeg sået salat for nogle uger siden. Jeg tror det er et par uger eller 3 siden, jeg har sået det her. Det blev sået meget tidligt, omkring 1. april. Jeg kan se, der er fyldt med ukrudt, men der er også kommet salat op. Salaten kan så enten blive stående her og være lidt klar til høst lidt tidligere end det, der bliver sået i køkkenhaven. Eller også kan jeg tage planterne heroverfra og sætte over i køkkenhaven, hvor de kan vokse sig færdige.